Hvem bestemmer sandheden? Er det den, der har magten? Ja, selvfølgelig er det. Det er den, der bestemmer sandheden. Der skal ud til folket. Og have mere end... Det foregår jo ligesom en udvælgelse af de rige, de smukke og klasser. Det foregår gennem århundreder, ikke? Den, der har penge, har magt. Det kunne du se ind for alt. Der er ingen undtagelser. Magt er, når man vil overtage et land, så tager der er ingen undtagelser. Den, der har penge, har magt. Det kunne du se ind for alt. Der er ingen undtagelser. Hvad med statsministeren er blevet stor? Det vil jeg også gerne. Så han bestemte jo sådan set, hvad han vil have inden for... Det er det, der er forfærdeligt. Så snart nogen kommer til magten, så skraber de sammen til sig selv. Uanset hvor meget de får af land og penge, jo mere vil de have. De vil aldrig blive tilfredse. Hvor skal man gøre af penge? Der er jo rigtig meget at være rig. Der har det altid været. Mere vil have mere. De har alle deres penge for sig selv. Magten, når man vil overtage et land, så tager man magten. Det er det, der sker. Der er altid nogen, der propper op og tager magt. Magt er, når man vil overtage et land, så tager man magt. Magt er noget underligt noget. Magt er, når man vil overtage et land, så tager man magt. Jeg synes, dem, der er rige, de spiller bare meget smart, fordi de har mange penge. Så vil jeg også være meget rige. Uanset hvor meget de får af land og penge. Jo mere vil de have. Du vil aldrig blive tilfreds. Magt er, når man vil overtage et land, så tager man magten. Den har altid været. Mere vil have mere. Ja, magtmennesker, det er folk, der ønsker magt, ikke? På den måde vil jeg ikke være rig. Som Pippi. De rige, de tænker kun på sig selv. De fattige tænker på hele sin familie. De rige har for mange flere ting. Det er penge, jo. Og tænker kun penge. Mennesker er så forskellige. Fattige tænker på at overleve. Folk er så forskellige. Mener du, at den stærke har ret til ikke mener, at du er... Så man kan gentage nogle forkerte ting, så til sidst, så tror folk, at det er det rigtige. Der kan være tilfælde, hvor man er nødt til at fjerne mennesker, som fjerner andre mennesker. Vi alle må være forskellige fra andre lande og sådan. I den sidste ende, der er det mig, der bestemmer. Der er flere, der er kommet til kagen, ikke? Der er flere, der har fået andel i rigdommen. Det synes jeg er godt.